Gunlov Ormtunges saga. Helga, som var datter af den mægtige Torsten, var den smukkeste mø på Island. Hele landet beundrede hende, især Gunlov. Helga fik hurtigt følelser for charmetrolden Gunlov. De fik et nært forhold, og Gunlov ønskede Helga som hustru. Helgas far Torsten lovede Gunlov Helga til brud, hvis han dog tog ud på en 3 års lang dannelsesrejse. Helga var glad for faderens beslutning, om at Gunlov skulle være hendes kommende gom. Hun håbede, at han ville komme tilbage efter de 3 år, så hun ikke skulle giftes bort til en anden. De to skulle nu skilles. Gunlov dragede afsted. Det var en trist afsked. Helga savnede Gunlov frygtelig meget. Hun længtes efter ham hver dag. Gunlov vendte ikke tilbage som planlagt efter de 3 år. Helga blev derfor tvunget til at gifte sig med den magtfulde og grusomme Ravn mod hendes ønske. Ved et bryllup mange år efter møder Gunlov sin elskede og savnede Helga. Han skænker hans røde kappe som et symbol på hans kærlighed og drager igen afsted. Torstens drøm går i opfyldelse, og Gunlov og Ravn dør begge i en hård kamp. Dette må Torsten nu fortælle sin ulykkelige datter. Helga må nu nøjes med kraven Torkel, som hun til sidst blev gift med, igen mod hendes vilje. Det var hårdt at være kvinde i middelalderen. Helga dør med mindet om Gunlovs kappe i armene på Torkel.